Ja, og også flere nordjyske kunstnere går meget op i at fastholde dialekten. En af dem, det er Johnny Hefti. Og Werner Joost, ham står du med lige nu. Ja, det gør jeg. Og Johnny Hefti, han er jo virkelig en af dem, som gør en dyd ud af at bevare de nordjyske udtryk og de nordjyske ord. Og Johnny, jeg kommer fra Sjælland. Jeg har lært, det hedder Olleren, når man kommer fra Aalborg. Kan du ikke lige give os en smagsprøve på, hvad er der ellers af aalborgensiske udtryk? Åh, satme mand, for mig med dig, hvad er det for et kavt spørgsmål? Det var godt nok magret. Nu må da godt nok lige så her brætte ærmerne op og komme videre i teksten, ellers så... Tak for det, Johnny. Og hvis vi nu skal være sådan helt alvorlige, hvorfor er det så vigtigt at holde fast i sproget der, hvor man kommer fra? Jamen, både som privatperson og som rapper, så er det jo en stor del af min identitet, og en del af den, jeg er, og det, jeg laver. Og så vækker det jo god genklang, fordi jeg kommer fra Aalborg, rapper om Aalborg på aalborgensisk. Så der er et eller andet ægte over det. Jeg står ikke og... Hvad så hører den her for en der? Men nu har du boet i København i nogle år, nu er du kommet tilbage. Yes. Har du taget noget københavnsk med hertil, eller hvordan er det? Nej, du kan pille Johnny ud af Aalborg, men du kan aldrig pille Aalborg ud af Johnny. Og Johnny, nu er det jo ikke tilfældigt, at vi har fanget dig, hvor I er ved at lave graffiti her. Hvis nu kigger på væggen her omme bag, så er I faktisk ved at skrive et udtryk. Og skal jeg prøve at udtale det. Oksatme. Er det sådan, man siger det? Ah, det var du ikke helt god til, man siger. Oksatme. Det er jo sådan, hvis en københavner bliver imponeret, så siger han, det var sygt fedt det der. Og det svarer lidt til, at en nordjyde siger, det var meget godt. Men hvis en nordjyde, han siger, oksatme, så er det virkelig, fordi han eller hun er imponeret. Så er der cirkus i byen. Det er godt. Og Johnny, kan man bruge det på andre tidspunkter, det her oksatme? Kan du give nogle bud på, hvornår bruger man det? Jamen det bruger man altså, det er lige meget, hvis du skal giftes. Oksatme! Hvis din hund lige er død, oksatme! Hvis du ser en lækker dame, oksatme! Og hvis du er ude og male graffiti med skæv pig crew, oksatme! Det er godt, tak skal du have, Johnny, og held og lykke med at bevare sproget. Jo, tak. Yep, så blev vi så kloge. Og vi fortsætter vores tema om dialekter i morgen, og her kan du blandt andet høre mere om Niels Hausgaards syn på dialekter.